Tendenserne, vi ser i dag, det er jo meget, at vi gerne vil have nogle produkter, der har så lille klimabelastning som muligt, men som samtidig også minder om det, vi er vant til at spise i dag. Hey Planet kom til os og var med til at søge en InnoBooster, hvor vi har fået penge fra Innovationsfonden til at forsøge at udvikle deres produkt Manna. Her forsøger vi at lave en blanding af ærteprotein og insektmel og få det til at give de her ekstruderede produkter. På Teknologisk Institut der ekstruderer vi både til fødevarer og til foder. Sådan helt simpelt så har vi melet. Vi starter selvfølgelig helt ude på marken, hvor landmanden har sin råvarer, der bliver dyrket. Og så kommer den og bliver formalet, hvorefter vi tager melet og mixer sammen i forskellige forhold. Så kommer den i ekstruderen, bliver blandet med vand og bliver så transporteret igennem ekstruderen. Inde i ekstruderen der er to skruer, som der transporterer den smeltede masse igennem. Og de her skruer, dem har vi så mulighed for at opbygge på forskellige måder, så vi kan tilføre mere eller mindre energi til produktet. Når vi lige pludselig bruger insekternes som ingrediens, så har vi nogle andre proteiner, nogle væsentligt mindre proteiner, og det har givet nogle teknologiske udfordringer i at få dem til at give præcis de samme fysiske egenskaber, når de kommer ud af ekstruderen. Samtidig så har insekterne et forholdsvis højt fedtindhold af nogle gode fedtsyre, som vi også gerne vil bevare. Men fedt og højt tryk, det giver smørmiddel i en ekstruder, så det er også en udfordring, vi har skulle overkomme.